Hvorfor er det relevant for unge mennesker med videnskab? Videnskab stiller jo spørgsmål. Videnskab forsøger at give svar på problemer. Videnskab arbejder med det allernyeste i tiden. Og det er jo lige præcis de spørgsmål og de ting, vi gerne vil arbejde med på en uddannelse. Mm. Og vi arbejder som med det, med fagspecialister på et gymnasium, som ved en masse om hver deres fag, men det er selvfølgelig særlig interessant at komme ud og tale med nogle forskere, der lige er i gang med noget udvikling, som vi ikke engang har hørt om i vores lærebøger. Ja. Så er det lige om det med at bygge bro. Ja. Kan du sige noget om, hvorfor det er vigtigt, og hvad er det, der, når vi siger videnskab skal bygge bro til skolerne? Ja. Hvad tænker du om det her med at bygge bro? Giver det mening for jer? Ja, altså set fra gymnasiets side, der er det super vigtigt at bygge bro ud til mennesker, der arbejder med nogle faglige problemstillinger. Vi arbejder med fag på skolen. De arbejder med nogle problemstillinger, hvor man bruger fag. Og hvis man skal som ung menneske forstå, at det er vigtigt at fordybe sig i et fag, blive god til et fag, så er det også rigtig vigtigt at se, hvordan det kan bruges, når man nu skal slide sig hårdt for at lære det. Og der er det mit indtryk fra min egen erfaring som underviser, at der kan man virkelig inspirere og motivere nogle unge mennesker ved at vise dem, hvor spændende det kan være at arbejde med fag på mange forskellige måder. Ja. Er skolerne gode nok til det? Er lærerne gode nok til det? Jeg synes, vi er ret gode til det. Men det er klart, at det at bygge bro, det kræver både tid at forberede brobygningen, både fra skolens side, lærernes side, og fra den anden side af hegnet også. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at vi har kun rådighed over vores elever i et vist tidsrum, og det kan også tage tid at bygge bro. Og derfor er det selvfølgelig vigtigt, når vi engagerer os i noget, at det er noget, vi kan bruge til noget, og derfor er den kontekst, vi har på skolen, og den vi kan komme ud og kigge nærmere på, for eksempel i noget som Science in the City, der er det selvfølgelig vigtigt, at der er en forbindelse mellem de to ting, for det spiller sammen og giver en synergi. Ja. Vi snakker lidt om det der med at undre sig, at være nysgerrig og stille spørgsmål, ja. Også i en ung alder. Ja. Hvorfor er det vigtigt? Altså jeg tror, at mennesket som sådan har nysgerrighed liggende lige inde under huden. Man kan se, små børn, de er nysgerrige. Så kan man komme til op igennem skolesystemet og slukke for noget af den nysgerrighed, hvis man ikke passer rigtig godt på. Og min erfaring er, at hvis man skal holde den nysgerrighed ved lige, så er det en rigtig god idé at bygge bro ud til folk, der arbejder med tingene, vi arbejder fagligt med på skolen. Bygge bro ud til, hvordan de konkret arbejder med tingene. Mm. Det tror jeg, vi lige holder nysgerrighed. Og hvorfor, vi snakker lidt om, at Science City og hele det projektet ligger ligesom den sidste uge inden sommerferien. Hvorfor er det vigtigt at trodse praktikaliteterne og den lidt dårlige timing? Hvorfor er det vigtigt? Jamen det er det jo for at benytte sig af det helt særlige tilbud, som det er, når flere tusind forskere kommer til Danmark i en uge fra alle mulige lande med alle mulige fagligheder, og så komme ud og stikke snablen ned i nogle af de spændende ting, som de helt sikkert kan fortælle om på en meget engageret og motiverende måde. Så hvad vil være din opfordring til lærerne? Prøv at bruge det. Tænk det ind i de ting, som I arbejder med i jeres fag til daglig, og benytte af det tilbud, som er så specielt, også selvom det ligger lidt ubekvemt i eksamensperioden. Det skal nok gå.